alle hold løber ind i skader og karantæner før eller siden, så det er sindssygt vigtigt, at man har en trup, som er konkurrencedygtig på alle pladser. Det er det, der betyder noget i det lange løb, og det er det, der gør, at vi måske kan snige os med i top 6. Vito, det slutter 3-3 her i en forrygende underholdende hjemmekamp. Hvordan oplever du egentlig kampen? Ja, den underholdende, det er den sådan set også derinde, fordi der er chancer i begge ender. Jeg synes, det er en god kamp med gode spillere på begge hold, der spiller noget god offensiv fodbold. Men i sidste ende synes jeg, vil jeg gerne have haft 3 point. Jeg vil sige, måske er det fair nok, den bliver 3-3, for der er chancer i begge ender, men jeg vil rigtig gerne have haft 3 point i dag. Og tillykke med din første scoring fra Randers FC. Hvordan oplever du din egen scoring? Jamen, den bliver spillet op på Ries, som får lagt den af. Den ligger måske lidt bag mig, og så får jeg taget den med. Og afslutter, så rammer den en OB-fod, og så går den lige ind i det korte hjørne. Måske lidt heldigt, men pissefedt for mig. Bare lige her afslutningsvis, Vito. Vi var både ramt af skader og karantæner til kampen i dag, men det vidner vel også om en god bredde i truppen, at vi kan lave sådan et resultat her? Ja, jeg synes, det er en altså, vanvittig god trup, vi har. Vi har spillere, der sidder ude på bænken, som normalt sidder ude på bænken, som er mindst lige så gode som dem, der spiller derinde. Og det er bare afgørende for at have et godt fodboldhold, fordi at alle hold løber ind i skader og karantæner før eller siden, så det er sindssygt vigtigt, at man har en trup, som er konkurrencedygtig på alle pladser. Det er det, der betyder noget i det lange løb, og det er det, der gør, at vi måske kan snige os med i top 6. Tak for det, Vito, og god weekend.